Hvorfor skulle jeg stå her og spille rock og roll for ingen penge? Jeg kan tage ind til byen og få penge for at spille jazz, hvad end det skulle være. Ja, det forstår jeg også. Anne-Marie, vil du ikke... Jeg er den samme bank som min far. Mm-hmm. Det her, det er... Det er hendes nummer. Jeg tænkte, I kunne bruge det til noget. Helt sikkert. Super. En stor hjælp. Min far havde ret. Mm-hmm. Men jeg troede ikke på ham. Det var godt, du kom. Nu har du selv bedt mig om at komme. Nej, hvorfor i verden skulle jeg have gjort det? Jeg går ud fra, at du gerne vil sige undskyld. Undskyld? Efter at du er skidt højt og heldig på alt, hvad jeg har kæmpet for, der er aldrig et liv. Jeg har ikke skidt på noget som helst. Jeg ønsker bare ikke at overtage det lille åndssvage firma. Nej, for det er den unge, fine herre for fint til. Og så stikker du bare af. Hvorfor skulle jeg komme og besøge en, der alligevel altid opfører sig som en idiot? Ja, ved du hvad, det er faktisk også meget rart, at du ikke er. Nå. Jeg vil klare os faktisk helt fint uden dig. Hør nu en gang. I spilder tiden med at skændes. Kunne I ikke prøve at tale sammen? Lyt til hinanden bare en lille smule. Det er min tip-oldefar, der har grundlagt det lille åndssvage firma. Ja, det er gået i arv fra generation til generation, men det gider den unge herre ikke. Der kan de se.